Hejsa, og velkommen til en ny bindevideo. Jeg vil binde den her lille fisk-imitation. Jeg havde ellers sagt, at jeg ikke vil binde flere fisk. Jeg skulle nok binde noget andet næste gang. Men jeg var ude i den lokale grejbutik, og der faldt jeg over de her fra Easy Swimper Eyes, de her nye øjne, som hedder Diamond Fish Eyes. Det er sådan nogle små i støbt plastik, hvor man så får et ark øjne med til at klistre på. Det synes jeg var super spændende, så dem vil jeg lige prøve at binde med, og ja, så bliver det en lille fiskeimitation igen. Og ligesom vi plejer, jamen så er det jo igen UV, som egentlig har min interesse. Jeg prøver lige at slukke baggrundsbelysningen, så kan I se, hvad der sker. De øjne her, de er jo helt vildt i UV. Og det samme med det her dubbing for spawn. Jeg købte i USA. Det er mega lækker. Men tilbage med lyset. Lad os forbunde den her fisk. Se med. Jamen, lad os komme i gang. Vi starter med at sætte en krog i stikken. Og det er de kroge, som jeg plejer at bruge for Arix. Jeg bruger størrelse 4 den her gang. En lille smule større. Men det synes jeg nu ikke gør noget. Det er ikke fordi den er så meget længere, og det er bare lidt større kroggab, og det synes jeg bare kroger endnu bedre. Fluorescerende orange-rød tråd, så lad os få startet op. Starter bare med at lægge et helt almindeligt standard lag ned af krogen, ligesom alle andre fluer. Jeg stopper sådan, så jeg cirka er her mellem modhagen og spidsen. Der synes jeg, det er rigtig fint at lige få lagt en hale ind. Til hale, der bruger jeg de her malerede fjer. Så jeg finder en fjer og tager det fluffy fra. Folder den tilbage, som her. Og binder den ind. På den her kan jeg godt lide at binde halen ind, faktisk som et hakkel. Så jeg fugter lige fingrene en gang her. Og så tørner jeg egentlig halen på, som hvis det var en hakke. Det man skal huske her, det er, at det ikke er super vigtigt, at det her det bliver sat 100% perfekt på, fordi at når jeg har tørnet den her fjer på, jamen, så laver jeg lige et par viklinger op af det, fordi det skal ikke stritte som et hakkel, det skal ligge som en hale. Så jeg kører på her, og lige nu ser det ud rigtig meget. Det gør det ikke lige om lidt. Så. Tager vi og siger, at det var det. Sikrer lige fjerstammen her, så jeg har styr på herligheden. Sådan. Får klippet det her af. Det er ikke så super vigtigt, hvor tæt man lige får klippet det. Får lige sikret fjerstammen. Får tørne tilbage her. Så for at det ikke skal sætte som en hakke, så lægger jeg lige tråden op over her. Så I kan se lige 2 mm nedover, så ligger det faktisk tilbage som et lille fint haleror. Det næste jeg skal have i mine haler, som jeg har set før, det er flas. Jeg kan godt lide at lige lægge et stykke flas i mine haler. Og det er ikke fordi der skal så meget, der skal kun lige 2 stråler.
på hver side. Så det er det samme som næsten ingenting. Jeg kan godt lide, at der lige kommer et par stråler, som ligesom indikerer, at der er en side på fisken, og giver en lille smule spil i forhold til, at halen er rimelig neutral. Kan det lige give lidt glint til vandet. Så to stykker der. Det næste, jeg skal have på, jamen, det er non-led wire. Som I nok også har lagt mærke til, så belaster jeg alle mine fluer. Og det er fordi, jeg kan godt lide at stribe dem rimelig hurtigt ind. Og samtidig vil jeg gerne have, at de kommer ned i vandet og fisker. Jeg fisker både med intermediate og flydeline, men jeg kan godt lide, at fluen kommer ned, så jeg kan strippe den ind med en rimelig hastighed, uden de ligger i overfladen og plasker rundt. Så får en lille smule belastning. Sådan der, så er den sikret. Det næste, jeg vil binde ind, jamen det er rib, og jeg tager bare noget monolin. Helt standard. Der er ikke noget ved den. 0,25, 0,30. Hvad I nu lige har liggende i skuffen. Det er faktisk ikke super vigtigt. Det er ikke alle fluer, jeg lægger rib på. Men jeg ved godt, det giver lidt mere holdbarhed på fluerne, så den får en rib. Det næste, jeg skal have på, jamen det er en kropshakkel. Og der tager jeg det her grizzly. Jeg har nogle helt små fine fjer, som sætter foran her på det stykke, jeg har her. Så jeg finder en og lige hiver alt det her floppy underul af. Det vil jeg ikke have på, fordi at, jeg binder ind i den spidsende. For ligesom at slutte af med den rigtige tapering, så jeg starter nede ved halen med de korteste fibre og slutter af op ved hovedet med de længste fibre. Sådan der. Så har jeg det bundet ind. Det næste, jeg skal have på nu, jamen det er kropstubbing. Og der har jeg købt sådan en boks fra Sporen. Det er faktisk rigtig fint. Det er mega lækkert. Jeg købte det på deres egen hjemmeside i USA. Det jeg skal køre med, det er den grønne harp, Chartreuse. Det her, det er sådan nogle reje-dubbing. Som I kan se, det er rimelig lækkert. Det er lidt mere langfiber end den almindelige SLF-dubbing. Så jeg synes, den her er rigtig fin. Og så UV'en i det, det er bare helt ekstremt, altså. Der er virkelig smæk på skillingen. Så vi kører lidt dubbing på. Og det ligger bare helt almindeligt, ligesom man kører alle andre dubbing på. Der er simpelthen ikke så meget i det. Der skal et fornuftigt lag, uden at være for meget. Der skal selvfølgelig være, så jeg lige kan kratte ud. Selvom der kommer kropshærke på, så skal der jo lige stride noget af det her lækre UV ud, som kan give lidt kulør og spil til fluen. Og det gør ikke noget, det er den her røde tråd, jeg binder med. Jamen, det gør jo bare, at den kan også se en smule skadet ud, fisken her, den skal imitere. Det tror jeg nu ikke skader. De andre fluer, jeg har set mig binde, jamen der er jeg jo bundet lidt rød sæleolie i dubbingen, for ligesom at give lidt UV. Nu har jeg valgt en dubbing her, der er smækfyldt med UV. Så vi fik en krop på. Tager min velcro-børste.
som I nok kan se, det er mega langfibret. Der skal ikke ret meget til her, og jeg kører ikke meget dubbing på, så stritter det jo rigtig, rigtig fint. Jeg kører kropshaglen på. Går lige i at dubbe fjerne lidt. Og jeg kører den på i samme retning, som jeg kører dubbingen. Det vil sige, hvis jeg holder den sådan rimelig stramt, uden at knække noget, jamen så plejer den her stammen fra fjeren egentlig at lægge sig rigtig fint ned i mellem dubbingkørslen også, og det er ikke altid at komme ribben på, fordi for det meste så kører den her stamme egentlig helt ned og lægger sig ned mellem dubbingen, og jeg har nu ikke haft problemer med, at jeg har mistet nogle fluer på den konto. Men selvfølgelig, jo mere man sikrer tingene, jo flere fluer kan det selvfølgelig holde sig. Og vi giver den lige en ekstra omgang her ved hovedet. Uden at være for meget, fordi der skal selvfølgelig være plads til selve hovedet på fluen. Vi sikrer lige, at det hele det sidder, som det skal her. Tager lige overskyden af. Holder lige det hele tilbage. Sådan der. Så det næste, vi skal have på, det er ribben. Og den kører jo så modsat. Kropshaglet. Ligesom man plejer at gøre, for ligesom at få låst den fast. Jeg bruger lige min dubbingnål her til at holde fiberne tilbage, så jeg ikke får lagt alt for meget af det ned. Sammen med dubbingen, det gør lige, at man får noget af det ret ud. Sådan der. Og den skal jeg også have sikret. Det er ikke så meget, hvis der lige kommer et par fiber med ud her. Det skal jeg nok for at holde tilbage om lidt. Vi afslutter lige ribben. Bum. Og vi får holdt godt tilbage det hele her. For lige sikret os, at ribben den er, hvor den skal være. Og bliver, hvor den er. Sådan der. Inden jeg går videre, som jeg også plejer at gøre på de andre, får den en tur med børsten igen. Og det er simpelthen for at være sikker på, at hvis nu min rib eller fire af en eller anden årsag gik i stykker, jamen så er der home safe. Men jeg kan binde en ny på, inden at jeg går alt for meget videre. Det vil være så træt at have sat øjne og det hele på, og så finde ud af, at man har lavet en dårlig samling. Sådan. Jamen så har man kropshaglet og dubbingen, der stikker ud, som I kan se, virker fint. Jamen, det næste, jeg skal have på, det er jo så de øjne her. De er lige til at tage. Støbt på. Og det er så lige kunsten at lige få gæt dem et enkelt tørn i hver retning. Så man ligesom lige får dem sikret og lige får dem sat på, hvor man gerne vil have dem. Jeg giver dem lige et par udtaler her. De sætter ikke, hvor de skal endnu. Nu prøver jeg lige at få det rettet op. Kigger lige forfra her. Og jeg går lige et par faste tørn mere. Sådan der. Og lige bare lidt så meget op på det, jeg nu lige kan. Jeg laver lige et par her og stramme op. Sådan der. Så sidder de øjne. Det næste, jeg så gerne vil, det er med min
sekundlim, når man lige har dobbelttjekket, at øjnene lige sætter helt som de skal. Fordi at nu lægger jeg lige en dråbe af det her super flydende sekundlim. Der skal ikke en masse på. Så lige en dråbe på toppen af tråden. Drejer stikken en gang. Lægger samme måde en dråbe på ind i bunden. Lad det lige løbe ned. Sikrer mig, at det får låst det helt rigtig godt og grundigt. Kører tilbage igen. Laver lige et par tørn oveni her. Sikrer mig det hele. Vi ser, hvor jeg gerne vil have det. Og det gør det. Så I kan se, at jeg har fin plads op der i krogøjen, så jeg kan binde linen på. Sådan der. Det næste, jeg gerne vil have på, imens limen tørrer, inden jeg kommer det sidste på, jamen det er, jeg vil sætte de her på. Og det er egentlig bare sådan nogle selvklæbende klistermærker, så jeg tager her med min dubbingnål. Og piller en propil af. Godt drille lidt, de er super små i øjnene her. Får den lagt på. Får den lige lagt ind, hvor så de sætter imellem. De øjne, jeg har her, det er 4 mm. Det er de mindste, de i hvert fald havde, hvor jeg lige købte dem. Jeg ved faktisk ikke, om de fås mindre, men det her det passer i hvert fald fint på størrelse 4 og 6 kroner, og kunne egentlig også gå på mindre. Det, jeg synes, der er spændende ved dem, jamen, det er, at de er anderledes end kuglekædeøjnene. Og jeg synes, det er lidt spændende. Så kom der profiler på. Det næste, jeg gerne vil have på, jamen det er lidt rød selvul, som jeg lige kommer meget, meget let. Altså vi snakker super let. Og det er egentlig kun lige for at få en lille smule på heroppe ved hovedet. Prøver at få kørt det her sæl ud på tråden så langt og tyndt som overhovedet muligt. Og det jeg så gør, jamen det er lige at køre en gang bagom. Så lige køre 8-tal. Sørg for lige, at det holder rimelig stramt. 8-tal igen. Og hold tilbage. Og så kører jeg det sidste bagom her. For at holde tilbage og ligesom afslutte foran. Det jeg så gør nu, det er at lave en whip finish. Jeg skal ikke have bundet mere på. Jeg skal egentlig bare have afsluttet flue. Jeg laver altid to whip finish. Sikker på, at det holder. Sådan der. Klipper tråden af. Og så igen med velcro-børsten. Giver den lige lidt her i toppen. En lille smule i siden. Og så skal den have en masse her nede i bunden. For det er egentlig her nede i bunden, at sælulen skal komme til sin ret og agere sådan lidt gælleparti. Så hernede vil jeg rigtig gerne have noget af det røde fluorescerende ude. En lille smule her i toppen også, men det er ikke super vigtigt her. Sådan der. Det jeg gjorde på den anden for ligesom at sikre mig, at de her sorte øjne de sidder, hvor de skal, jamen så tager jeg lidt klar neglelak.
Der har jeg jo heldigvis pensel på. Så det jeg kan gøre, det er lige at holde gubbingen tilbage. Og så lige lægge et tyndt lag lak her. For det første bliver det super blankt, som I kan se. Og for det andet, jamen, så holder det lige det der lille sorte klistermærke på plads. Sådan der. Og skulle man så lige med sin dubbingnål lige tage en lille smule lak. Afslutte det hernede, hvor jeg laver min whip finish. Nu har jeg jo kørt det røde dubbing ud. Så i det lige skulle lægge lidt lak. Det går nok. Sådan der. Jamen, et styks ny fiskeimitation, yngel, noget der kan spises i vandet, som egentlig bare skulle prøves. Så giv det chancen. Jeg synes i hvert fald, det er spændende at lege med det her UV. Og man kan sige, hvad man vil, men med det her øjne og sporen, dubbing og den fluorescerende røde selvdubbing, jamen, der er jo smæk på. Så giv den gas derude og binde nogle fluer. Smid nogle kommentarer, hvis der er andet, I godt kunne tænke jer, jeg skulle prøve at binde. Jeg er åben for nye tiltag, så jeg ikke sætter og binder det samme og det samme. Giv videoen et like. Subscribe på kanalen. Følg med. Så sker der noget nyt. Det er jo snart jul, så har vi tid til at sætte os i videoer. Så knæk og bræk derude.